Er du også en af dem, der meget tit kommer alt for sent ud af fjerne om morgenen, så har jeg en opskrift til dig her på varm havregrød. Og vi starter lige med at koge noget vand. Cirka en halv liter. 100 grader. I mellemtiden, så var jeg lige noget havregryn af. Her bruger jeg 50 gram. Har du ikke en vægt, så svarer det cirka til 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cirka 6 skefulde af den her. Så bruger jeg nogle rosiner, lige for at give det noget brød, noget sødme. Du kan også bruge dadler eller tørrede rabakoser, men så skal du bare bruge tid på at stå og skære dem. Og det er så nemt at have med rosiner at gøre. Så skal du have lidt mandler i, bare lige hvad du synes. Og dem kan du hakke i forvejen, så du har en god portion, som jeg for eksempel har gjort her. Så nu er mit vand snart ved at være færdigt. Den jeg laver i dag, den er på halv hindbær. Og jordbær. Og hvor mange bær du bruger, det er sådan lidt op til smag og behag. Det kommer ikke til at have den store indflydelse. Det der er vigtigt her, det er bare fordelingen mellem vand og havregryn, at det passer. Så dem tør vi lige op. Og så venter vi bare på, at de ikke længere er helt frosne. Her har jeg min havregryn, rosiner og de hakkede mandler. De hakkede mandler, dem har jeg her i min bøtte. Dem kan man meget nemt hakke med sådan en som den her, så man ikke lige behøver at tage den helt store blender op og i brug. De her mandler her har jeg lige købt i Netto til 60 kroner kilo, så det er ikke fordi det er så meget. Det går meget hurtigt. Sådan. Så har vi hakket mandler til, ja, du hakker selvfølgelig bare nogle flere, men så er det i hvert fald til et par dage mere. Jeg sætter lige mit vand til at koge igen, så det er klart. Mine bær, de er ikke længere frosne. Jeg hælder lige vandet fra her. Jeg behøver sikkert hælde det hele fra. Det skal bare være sådan, så at vi ikke får den alt for kolde vand ned til vores brød. Ja, nu begynder det at ligne noget. Så skal vi bare lidt vand på. Og her bruger jeg cirka mellem 2 og 2,5 deciliter vand. Det hælder jeg ud over min mix af havregryn og bær, rosiner og mandler her. Så skal vi have låg på. Og så skal vi vente i 5 minutter. Så er der gået cirka 5 minutter. Og vi tager lige vores låg af her. Eller min tallerken, som jeg bruger som låg. Det jeg lige gør, det er, at jeg rører lige min grød op. Masser hindbærene ud.
ventetiden på, at det kogende vand, vi har brugt, har fået en temperatur, der gør, at grøden efter 5 minutter er klar til at blive spist, uden at du brænder dig. Kan du se det? Vi flytter lige den her. En perfekt grød. Velbekomme.